Ja, nu er jeg tænker jeg nok, nå, hvor skal Kip nu køre hen? Han er altid fix, når han er ude at køre, så oplever han altid mange spændende ting. Men den her gang, da skal jeg liste mig stille og roligt ud. Og prøv at se, der er flag op her, fordi det er i dag Judiths fødselsdag. Og hun skal have en gave. Så jeg lister mig lige så stille ud og køber en gave. Og det jeg skal købe, det er en tekande. Det lyder måske lidt kedeligt, men det er faktisk det hun ønsker sig. En termokande til te. Så det er det jeg gerne vil købe til hende. Sådan! Jeg har virkelig fået gjort en godt køb. Det synes jeg. Rigtig godt køb. Der var jeg tænker, han er godt nok nede, han køber bare sådan og sådan. Men ved du hvad? Det er det, hun ønsker sig. Det er det, hun ønsker sig. Sådan en termokande der. Så har jeg lige købt en lille ekstra ting, fordi jeg gjorde sådan en godt køb. Så køber jeg en lille bitte ekstra ting. Så det skal man nok blive glad for. Så skal vi have en god bøf i aften. Og rødvindsovs til. Rødvindsovs. Nå, nu er det bare det spændende, om jeg kan liste mig ind. Jeg er bange for, at Magnus afslører, at jeg ikke er nede under og arbejder. Men jeg håber, at jeg kan liste mig ind. Og så opdager jeg, så får han først gaven i aften. Når vi skal spise. Så siger han, okay, Magnus, har du købt en ny gave til mig? Køb en gave til mig, jeg vidste. Så skal jeg sige, ja, det har jeg faktisk. Så, nå, nu kommer vi her til. Godt. Jeg siger tak for nu, og på gensyn. Her på Cool Danmark på YouTube. Hej hej.